Hej, og hej, og velkommen til vores YouTube-kanal. Jeg hedder Silas, og Hej, jeg er en tig. hej, og velkommen til vores YouTube-kanal. Jeg hedder Silas. Jeg hedder Andreas. Ikke? Jo. Vores YouTube-kanal, den hedder Så Plaza. Og det er fordi, at jeg hedder Silas med Z-I-L-A-S, og han hedder Jeg hedder Andreas. Andreas med. Og så Plaza, fordi at det er vores hotel, du ved. Vi har et hotel. Som er ude på, at vi må lave nogle vlogs sammen. Fordi vi er de bedste venner. I hele EU. Ja. Og så er det lige 3. jul her. Hold nu kæft. Det er min hunds bamse, det her. Nej. Fuck, det er synd for det. Nå, vores YouTube-kanal, det er, den vil omhandle, den vil være med vlogs, sådan en dagligdag, og hvis vi nu skal lave, sjov og spas, det er vigtigt. Nå, ja, vores kanal, det er med vlogs, og hvor vi sådan spaser rundt, og sådan noget. Og vi har, indtil videre, så har vi kun 2 kameraer, og det er begge 2 ude. Vi har 2 kameraer indtil videre, men hvis vi fortsætter med at lave vlogs, som vi nok kommer til at gøre, ikke? Så køber Andreas også et kamera. Vores andet kamera, det her. Der er så ikke nogen linse lige nu. Lige præcis, det er den her sketch. Jeg vil meget gerne beklage den her video, for den bestemt ikke er gået overgang. Det er meget uskyldigt. Jeg har arbejdet på sag, så broccoli og spinat. Andreas, han er meget højere i virkeligheden. Han så højere er det. Eller arbejde i det. Don't flame. Ja, præcis. Vi bor jo ikke sammen, så altså, vi vil jo nok filme rimelig meget i hverdagen. Nej, i weekenden, og så lidt ud. Altså fordi at vi skal til sport og ny skolereform. Og ny skolereform. Det er fredag. Det er fredag. Vi har også afsat noget i fremtiden, der kommer til at ske mange sjove ting. Hvad er det? Det er sådan noget, det finder jeg ud af. Nå. Det vil jeg også gerne. Nej, vi har en Vi søges. Nej, vent lidt. Vi skal lige fortælle, at I skal huske at subscribe og like og leave a comment. Nej. Okay. Kun hvis jeg har lyst. Ja, hvis I har lyst selvfølgelig. Det er kun hvis du har jeg lyst. mener det. Vi søges. Nej. Du står ikke der. Ses.